Så er det blevet lørdag, og jeg skal have lavet mig et projekt i dag. Ja. Og der skal jeg bruge noget limetræ. Ja. Har jeg så noget limetræ på lager? Det er for møg. Jeg har faktisk kun det stykke, som jeg har her, som så har været brugt. Ja. Og det er ikke nok. Jeg kunne måske godt slippe afsted med at bruge nogle brædder, som så skulle høvles og pudses og alt muligt andet, men det gider jeg ikke. Så derfor så er man nok nødt til at skulle handle lidt. Ja. Og nu sidder jeg så lige her og ved at lave mig en lille indkøbsliste, fordi at, jeg mangler også nogle andre ting og sager. Blandt andet 8mm afpuks, dem har jeg ikke flere af. Så nogle skal man også bruge til det her. Så det kunne godt være, at man lige skulle køre en tur i Hjem og Fix. Så har jeg lige været en tur Hjem og Fix, ja, og købt hvid maling og spærregrunder og sort spraymaling og nogle andre ting. Og så har jeg så også købt limetræsplader, ja, fordi at jeg købte sådan en der. Det passer så ikke, jeg købte to, for der står en mere derovre, fordi at nu når jeg alligevel er bare ude i handel, så kunne jeg lige så godt lige købe en ekstra, sådan herind til at stå. Og nu skal jeg så bruge den der fine plade der til noget, som jeg synes er sjovt, ja, fordi at dagens opgave går ud på, at jeg vil lave en kombineret rør- og viskestykkeholder ind til køkkenet. Ja. Yeah. Og det skal nok blive spændende, fordi at noget af det ved jeg, hvordan jeg vil lave, og noget andet, det ved jeg ikke, hvordan jeg vil lave. Men jeg har nogle mål at gå efter sådan lidt, så jeg håber, det lykkes, ja. Og det jeg så nu vil starte med, det er, at nu har jeg så lagt den der fine plade der op på min kapgængersav. Og det som jeg så vil gøre, det er, at nu skal jeg lige have den hugget over, så den bliver den ene inde en meter og 20. Og så bagefter, når jeg så har gjort det, så er det stykke der, der er en meter og 20. Det skal jeg så over på rundsaven, og så lige have den flækket på langs. Sådan de helst skulle blive sådan lige store, de der to der, hvis ellers det kan lade sig gøre for mig på den der sjove rundsav derhenne. Så står jeg og leger Jørgen Klevin lidt hernede, og måske bliver det ikke så nemt det her, som jeg lige synes det var, men sådan er det jo altid. Ja. Og nu har jeg fået gjort lidt klar. Nu skal jeg så bare lige hitte ud af, hvordan jeg lige gør det her, fordi nu har jeg tegnet stregerne og prikkerne hernede, fordi at, ja, nu har jeg fået tegnet op her.
Nu har jeg tegnet på dem begge to her, sådan at her hvor vi har de her to prikker her, der skal have både huller, sådan at der kan komme sådan det halvtomme rør igennem her, her og her. Ja. Og det her, det, som det så går ud på, det er, at nu når jeg har boret huller ned igennem her, så her hvor den her streg den er, så vil jeg forsøge at tage min stiksav, og så forhåbentlig kan save sådan en rimelig lige rille hele vejen hen her. Ja. Sådan det her, det bliver sådan en halvdel, at det kan skrues på, og så komme ind og så holde rørene. Når jeg har fået alt det her andet lavet færdigt, så er det nemt for mig at sætte op på vejen inde i køkkenet. Måske nemt. Ja. Og det andet her, det går så ud på, at nu ved jeg, at det vil være smart, det her det ikke fylder sådan helt vildt meget sådan længere heroppe, efter hvor den her skal sidde henne. Så derfor så er jeg besluttet mig for, at stykket herinde, der skal ind mod vejen, kun skal være 5 cm. Og det betyder så, at jeg skal lave noget sjov her, og nu har jeg så mærket op her, for nu har jeg lavet sådan en kant her på 45 grader. Det synes jeg, det ser pænt ud, at man kan få den til at gå lige ind her. Så er der måske nogen, der vil sige, at så vil det også være smart, hvis du laver sådan en på 45 grader hernede. Men der skal også have plads til, der skal være noget skruefis og noget her. Nu er jeg så afhængig af, at fra inden her og så op til det første hul, jeg skal bruge her, der skal jeg have 3 cm, fordi at der lige skal være sådan lidt slip nede ved gulvet, så der forhåbentlig bliver plads til, at man kan have støvsugeren også. Ja. Og igen, så er der måske nogen, der tænker, hvorfor sætter du ikke bare nogle rørbærer på, sådan nogle rørholder der? Jamen det er så fordi, at jeg har 7,5 cm fra vægen af og så ud til midten af rørene. Og det synes jeg måske, det vil se lidt træls ud med sådan nogle rørbærer der. Ja. Så det her, det tror jeg måske, det bliver lidt bedre. Men nu tror jeg, at jeg starter med at bore de der huller her. Nu skal jeg så lige blive enig med, selvom om at jeg skal bore dem hver for sig, de her to. Eller det vil være smart at tage de her to her og lægge dem oven på hinanden. Læg dem oven på hinanden, og så bore hullerne ned igennem. Det plejer jeg at gøre, fordi så er der sådan en chance for, at det bliver sådan meget tæt på at være ens. Og også en anden grund til, som jeg vil, med at jeg vil lave sådan en snit her med min stiksav. Ja, fordi jeg kan pille den her af, men nu når jeg laver sådan en snit med min stiksav her, så passer det med, at nu når jeg bruger det her hulbord eller kopbord, så når jeg laver det der snit der, så kommer der lige præcis til at mangle så meget træ her, at når jeg spænder de her to dele sammen, så kommer det til at holde mine rør rigtig godt. Ja. Fordi jeg har i går det samme trick noget lignende lige nu, sådan midlertidigt inde i køkkenet. Fordi der sidder der sådan en klods på rørene, der står nede på gulvet, som holder dem. Og det er faktisk rimelig godt. Så nu vil jeg så prøve at se, om jeg kan kopiere det her. Ja. Så er de kommet lidt videre. Ja. Fået brugt mine huller. Og nu har jeg så lige stået og pudset lidt på det her fis her, så det blev lidt pænere heroppe, hvor jeg savede dem med rundsaven. Det er ikke helt perfekt nu, men nu er det heller ikke klar til aflevering. Og nu er det så lige, at jeg skal blive enig med mig selv om, hvordan jeg synes bedst at få det her savet ud. Nu ved jeg jo sådan, at jeg vil tage min stiksav, og så kører han her og få det her savet ud. Og så vil jeg måske også tage stiksaven og så save for det her hjørne af, og så skrue ind her, selvom det altid er træls at starte sådan et sted der med en stiksav, fordi der er far for, at det bliver lidt skæv i, men det må jeg så finde ud af. Og hvad jeg så lige gør med det her lange stykke her, det ved jeg ikke helt. Jeg har så en plan med måske at lægge den her op på rundsaven, så save et stykke herhen, ja, og så måske save resten med en fugtsvans. Men nu er det jo bare sådan, at nu når man skifter værktøj, så bliver det aldrig nogensinde sådan helt vildt godt i et. Nej. Men det må jeg lige se, ja.
Nu fik jeg lige sådan en genial idé, synes jeg selv, med at bore nogle af de her huller her, i de her dingenøjer der her, inden jeg saver det hele af. Det var måske smart. Fordi så er jeg sådan måske rimelig sikker på, at det kommer til at sidde der, hvor det skal, når jeg skal samle det på et eller andet tidspunkt. Men det kan så også godt være, at der måske er noget andet, som kunne være smart i at gøre det her. Hvad er det så, der er så smart i det her? Jo, fordi jeg kom lige til at tænke på en ting. Fordi at nu når jeg savede det der spor med min stiksav, så kommer jeg til at mangle noget materiale. Og så er der noget, som ikke kommer til at passe helt, hvis man ikke lige tænker sådan. Og det går altså heldigvis, fordi at det som jeg gør nu efter, at lige bore de der huller, så sætter jeg lige en skrue i her. Og nu kan man så se, hvad jeg gør ved den anden hernede, fordi så saver jeg et hak ind her. Og nu har jeg så spændt den sammen med en skrue herhen og en skrue herhen. For nu, som man ser de to streger her, nu ligner de ikke op for hinanden mere. Så nu hvis jeg har savet det der skrå snit der, uden at gøre det der trick der, så vil det ikke komme til at passe helt her. Så nu skal jeg lige have ført min streg over her, inden jeg laver det sidste snit her. Nu har jeg lige snydt lidt, fordi at for pokker, hvor tager det lang tid, det her. Fordi at, nu har jeg fået savet lidt her. Ja, jeg har haft de her to fedt op på rundsaven. Og savet dem hele vejen hen her. Og så stopper jeg så her på et tidspunkt, og så tog jeg faktisk lige resten her med min stiksav. Og det her, det er ikke sådan helt tosset. Nu har jeg altså bare lige en masse pusser her, for at få det til at se rigtig fint ud, det her. Og nu skal jeg så lige blive enig med mig selv om, at de der to stumper, som jeg nu fik i overskud her, ja, da jeg savede ud, der er sådan to fine nogen her. Den ene af dem er godt nok blevet lidt træls, fordi at der var lige sådan en død knast, der faldt ud her. Lige her, ja. Fordi at dem der kunne jeg faktisk godt bruge, men så ville det måske være smart lige at skære dem lidt rent i enden her, og så høvle dem på begge de sider, som jeg nu har savet, selvom jeg godt nok stod og pusset på dem lige før på noget af det her, men det er ikke sådan helt pænt hen den ende der han. Men nu tror jeg nok, at det første, jeg lige koncentrerer mig om, det er at få starten her lavet pæn, med at få det her pusset, så det kommer til at se rigtig fint ud, forhåbentlig, ja. Og så får dem der høvlet, ja. Og så er der snart tid til, at jeg skal have noget middagsmad, fordi klokken snart vil være 1, ja. Og når jeg så har gjort det, så vender jeg lige tilbage, fordi at, så skal jeg så lige til at finde ud af, hvad jeg så gør. Ja. Men nu er det værst sådan, næsten ved at være overstået. Måske. Så er middagspausen forbi, og nu er klokken da også snart ved at være 2, så det går skide godt. Ja, og nu har jeg så lige fået høvlet mine to pinde, som jeg stod med lige før der. De kom faktisk til at se sådan rimelig fine ud. Og nu tror jeg, at dem der er her, de skal bruges til det, som jeg skal have lavet til at skrue den her fætter op på vejen med. Og den her, det her over bag, vi kommer også til sådan nogenlunde ud. Jeg gav at puste mere på, det kunne jeg godt have gjort, men nu skal det også male sådan ud, så det er, ja. Men nu mangler jeg sådan set to pinde mere, som jeg skulle have til det der fis der. Men nu fik jeg jo en stump i overskud, fordi nu brugte jeg ikke det hele af den der lange limtræsplage, eller hylder, som de bliver kaldt, eller hvad nu det hedder. Og nu har jeg sådan en fin stump til at ligge her. Ja. Og der er jo de der dejlige afrundede kanter på her. Og nu hvis jeg nu lige tager den her, og så lige fyrer den op på rundsaven, og så saver den sådan fra begge sider af der. Så kunne det jo være, at jeg kunne være heldig at få sådan to rimelig fine pinde til det der skal bruges til, hvor de der viskestykker og håndklæder, de skal hænge på, ja.
Nu er den så godt nok sådan lidt træls et par steder, fordi jeg blandt andet så har den sådan et fjerde der, men nu kan jeg så håbe på, at det her det er langt nok til, at jeg kan få det ud af det, som jeg skal bruge, men nu skal jeg også lige blive enig med mig selv om, hvordan er det alligevel gør, når jeg skal samle det her, og hvordan det færdige resultat skal se ud, og hvordan det måske kommer til at virke bedst. Ja, men nu hvis jeg lige får de der to næste pinde lavet, så er jeg sådan set ved at have styr på alt mit materiale dertil. Ja. Og så kan jeg lige stå og lege lidt med, hvad jeg så synes. Og nu er det så også det her med, hvordan jeg skal gå op i at samle det her fis her. Man skal være ligeglad med, at man kan se nogle skruer, eller jeg skal til at rode med dyvler, eller hvad, fordi at der er nogle skruer, som jeg ikke kan gemme, og det er så dem, som kommer til at sidde her. Det kunne jeg så godt bagefter, når jeg satte den op, så kunne jeg så sparkle lidt over og så male det og sådan, men det vil jeg ikke gøre, fordi at det kunne jo være på et eller andet tidspunkt, det var en chance for, at man skulle have pillet ned igen, og så er det måske rart nok, at man kunne finde de der skruer der. Ja. Men ja, jeg har så lidt idé, om man kunne gøre noget andet, ja, fordi at der er nogle gange, så har jeg gået og pillet med at lade være med at skjule de der skruer der. Og så fremhæve dem i stedet for. Det kan nogle gange godt komme til at se lidt sjovt ud. Det kan måske også godt være, at jeg fremhæver noget mere på det her, i stedet for at skjule det. Ja. Men ja, nu skal jeg lige lege med rundsaven først. Ja. Fordi nu har jeg så fået taget de her to stumper, som jeg har overskud for dem, som ligger hernede, og skåret dem til, eller savet dem til, i det færdige mål. Fordi at nu er jeg blevet enig med mig selv om, at jeg vil have 55 cm indvendigt i den her fætte, jeg skal til at lave. Men det, som jeg står og ruder med nu, det er jo så, hvordan jeg nu skal placere de to andre, som jeg lige har lavet, og som jeg også lige har høvlet her på kanteren. Hvordan jeg skal placere dem, når de skal sættes på. Det skal jeg så lige prøve måske at have lagt lidt op her, for at få det til at blive sådan lidt overskueligt måske. Nu skal jeg også have taget lidt mål til at skulle bruge hullerne til det der. Jeg tror måske, at det kunne være en fordel lige at tømme mit bord for noget af alt det her skrammel her, sådan at der er lidt plads at arbejde på, fordi det kommer til at fylde lidt her over af jo. Så blev det lige lidt mere ryddeligt på bordet. Nu tror jeg ikke det hele væk, fordi man skal ikke overdrive, vel? Og nu har jeg sådan lige løselagt noget af det her op her, fordi at nu passer det jo sådan set rimelig godt med i hvert fald nogle af de store viskestykker, vi har inde i vores køkken, at vi har lige bredden her, så der er lidt plads i siderne her. Det synes jeg måske, det bliver lidt smart. Men det, som jeg nu skal have fundet ud af, det er jo, at hvad jeg lige skal gøre med dem her, om jeg bare skal lægge dem sådan her ovenpå her. Nu er det så ikke den, jeg skal vende. Jeg skal vende sådan her, den her. Fordi der er sådan træls en der, den kan jeg vende en af, så kan man ikke se en. Ja. Og man skal lægge dem sådan her, udenpå her. Hvilket måske vil være det nemmeste. Eller om jeg skal putte dem her indeni her. For jeg er også ude efter, at det helst ikke skal fylde ret meget ud af på vægen jo. Og nu kan jeg se efter det her træs beskaffenhed,
så kunne det måske godt være, at jeg blev nødt til at lave dem sådan, at de skulle sidde her indeni, fordi at hvis jeg skal have den til at sidde her udenpå, så passer det lige nok til med, at jeg ikke kan få den afstand, som jeg gerne vil have. Fordi der også er sådan en fætter der, ja. Nu bliver jeg enig med mig selv om, at nu kommer de til at sidde her inde imellem, i stedet for at de ligger ovenpå. Det tror jeg måske, at det kommer til at se bedre ud, men også fordi, at jeg ikke kunne få det der stykke der, så den kommer til at ligge ovenpå, ud af det der stykke træ der. Så gør jeg sådan, og mangler sådan set bare lige, at jeg skal have målet op, og så bruger nogle huller til at kunne skrue det her sammen. Fordi nu er jeg blevet enig med mig selv om, at nu skruer og limer jeg det hele sammen. Jeg havde godt nok sådan en lille bitte idé om, om jeg måske skulle give mig til at rode med nogle dyvler, men jeg tror, at jeg springer over, ja. Og nu kommer det så til at sidde sådan, at det nederste, dem her fætter, som skal holde det sammen her, som jeg skal bruge til at skrue den op på vægen med, kommer til at sidde 15 cm fra inden af hernede, og så opad. Ja. Og heroppe i toppen, der kommer den øverste, der skal holde den fast på vægen, så til at sidde 5 cm fra det her hjørne og så ned her. Fordi at den her kommer så til at sidde helt heroppe ovenover her. Fordi jeg så kan jeg ikke komme til at skrue og bore, hvis jeg putter den der ind under. Og den vi så skal have til at sidde her, den kommer til at sidde sådan, ja, bare cirka i midten her, fra det hak vi har her, og så op til overkanten her. Ja, jeg var nok ved at stå og rode med, om jeg måske har fået den lavet for lang. Men det kunne så også være, at man måske kunne få en eller anden sjov idé med at hænge noget andet op på den der, der skulle tørre, så det er måske smart nok, der er lidt at give af, sådan. Ja. Ja, lige nu så bruger jeg lige skruetræn igen, fordi at det er jeg mest tryg ved. Og det er faktisk ikke fordi, det blev sådan helt tosset det her, tror jeg. Nu har jeg godt nok ikke limet noget af det her, da jeg samlede det, fordi at det kan jo godt være, at det kun er sådan en prøvesamling næsten. Men det ser ud til, at det ikke er sådan helt ringe. Sådan i bagklogskaben skær, så har jeg nok fundet ud af, at det her på toppen her, det er sådan lidt kniven i det. Og det var så også derfor, jeg havde sådan en idé med, at de her to pinde her, hvor de her viskestykker skal hænge på, de skulle sidde på ydersiden, fordi at der er ikke ret meget plads til sine fingre her foran her. Men nu må jeg lige se, hvordan det fungerer, det her. Men frygteligt bliver sådan helt tosset, det her. Nu mangler jeg så bare lige en hel del mere, inden jeg er færdig med den jo. Så fik jeg den limet, og nu har jeg så godt et lille trick her, fordi at, nu har jeg lige haft dem her af, og så lige bore hullerne lidt op hernede, fordi at de var sådan lige små nok i det. Og nu har jeg så lige lagt nogle spændeskiver imellem her, for ligesom få sådan lidt mellemrum her. Og så har jeg så sat nogle skruer nedenunder herinde, og det er så fordi, at ja, nu er jeg ved at gøre klar til hadetingen, fordi at nu skal det nu males. Ja. Og som jeg så har sagt før, så hader jeg at male. Og det her, det skal nok også blive lidt en udfordring, fordi det er så mange kanter og hjørner og nø. Ja. Yeah. Men sådan er det jo. Og det tror jeg ikke, I gider kigge på, så det næste, I får at se til den her, det bliver jo sådan noget, at jeg på et eller andet tidspunkt har fået den malet, sådan jeg synes, den er færdig, fordi så er der lige sådan en final touch, der lige skal laves, inden jeg skal have den sat op inde i køkkenet. Ah, okay. Nu får jeg et lille sneak peek her til allersidst, fordi at nu har jeg lige fået den malet første gang, ja, og nu er den kommet til at se sådan her ud. Ja, og hvis der er nogen, der ikke har hørt det før, men jeg plejer at sige, at jeg hader at male. Det er så fordi, at når man begynder at male sådan der, så kan man finde alle de der steder, hvor man ikke lige har fået pudset rigtigt, og sådan. Måske det ikke er så pænt i det og alt muligt andet, men sådan er det jo. Og også en anden ting, der er jo, det tager lige lidt tid. Ja. Og nu er filmen slut.